Kender du det der med, at du har tabt en maske, og den hænger her, og den løber bare længere og længere og længere ned? I den her video her, der vil jeg vise dig, hvordan du samler masker op i ribstrik. Rigtig mange foretrækker at bruge en hækkelnål, når de har tabt en maske. Sådan har jeg det ikke, og det er måske fordi, at jeg primært strikker og slet ikke hækler. Men den maske, jeg har tabt, det er altså den retmaske, der skulle ligge her. Og du kan også se, at jeg har strikket et par omgange inden. Det er lidt forskelligt, om jeg travler op ned til, hvor jeg har tabt omgangen, eller om jeg lige fifler og ser, om det går. Og her der fifler jeg og ser, om ikke det går. Den første maske, den strikker jeg. Og så skal jeg ned og have ordnet den her. Og fordi jeg strikker på Magic Loop, så kan jeg lige køre alle de her masker her hen i enden. Det kan nogle gange være en fordel. Så går jeg ned og henter min løkke her. Sådan her. Nu kan du enten bruge den pind, som du har her. Og det gør du ved bare at køre det, du lige har strikket, herned til det andet. Sådan der. Nu bruger jeg de pinde, som jeg strikker med. Og alle de lænker, der ligger her, det er masker, der er blevet tabt. Så det jeg gør, det er, at jeg har stukket pinden ind i min maske. Jeg lægger lige min maske her igen, så du lige kan se den. Altså bare stukket pinden ind i. Du kan også have et par strømpepinde ved siden af, du brugte. Så stikker jeg pinden ind under lænken her. Og med den anden pind, altså højrehåndspind, der trækker jeg den gamle maske hen over lænken. Sådan der. Så har jeg fået samlet den første maske op. Et par strømpepinde ved siden af, du brugte. Så stikker jeg pinden ind under lænken her. Og med den anden pind, altså højrehåndspind, der trækker jeg den gamle maske hen over lænken. Sådan der. Så har jeg fået samlet den første maske op. Det kan også være, at du er så ny strikker, at du kun strikker og faktisk slet ikke har hækkelnål liggende. Så er det her fantastisk at kunne. Eller måske er du i strikcafé eller ude hos en veninde, og du har tabt en maske. Og du har bare ikke den der hækkelnål med dig. Så i stedet for at lade dig slå ud af det, så kan du hurtigt og nemt lige hente din maske sådan her. Og det var altså min foretrukne metode, fordi at jeg jo ikke hækler og sjældent lige kan finde en hækkelnål. Jeg har dem da. Ja, om jeg kan finde den? Nej. Nå, nu skete der noget her. Det gør der nogle gange. Så går jeg bare lige tilbage en gang, og så ser jeg, hvad var det, der skete? Åh, jeg kom til at stikke ind i garnet. Sådan der. Man kan altid øve sig i at samle maske op ved på sin strikkeprøve. Lige at lade en maske falde. Så kan man opdage, nå gud, det er slet ikke så farligt, det der med maskerne, når man har tabt dem. Så nu begynder jeg at komme op i det her, hvor det er, at jeg rent faktisk ikke længere har tabt en maske. Og så begynder det at blive lidt strammere. Men jeg kan sagtens se, hvorhenne her mine lænker de ligger. For man tager dem bare i rækkefølge. Det her det er den sidste. Sådan der. Super. Hov. Og masken sidder bare der. Sådan der. Godt. Og hvis du tænker, åh, det ser da akavet og stramt ud. Det er det ikke i virkeligheden. Det er fordi jeg sidder med hænderne nede foran et kamera her. Og så kan det godt komme til at se lidt akavet ud det hele. Så kan jeg lige få min maske tilbage her. Så jeg lige ordner min Magic Loop. Den er jo så blevet hævet lidt lang nu, men det gør ikke noget, fordi det er den, hvor strikkegarnet hænger i. Så den vil altid bare meget let kunne blive hævet lang. Sådan der. Så hiver jeg ud her. Igen, så jeg kan strikke Magic Loop. Hvis man nu havde strikket på lige pinden, eller ikke havde strikket Magic Loop og bare strikket rundt, så kunne man sagtens bare fortsætte. Strikker lige et par masker her. Sådan der.
Det du kan se, der er sket lidt, det er, at dine masker, de måske lige ser sådan lidt store ud. Så du, hvad jeg gjorde? Jeg gjorde bare lige sådan her med min tommelfinger. Sådan der. Så kom de ind på plads igen. Sådan. Så er der mange, der siger, hvad så, når du taber en i rib? Eller i vrang? Nu strikker jeg lige en vrang, og så lader jeg en løbe her. Jeg kunne faktisk godt lige køre maskerne helt væk, så jeg er klar til at samle den op. Og I kan godt se, altså i uldgarn, der skal der altså ske noget, før det løber ret langt. Så man skal ikke være så bange. Hvor langt skal vi lade den glide ned? Sådan der. Godt. Så kunne jeg gøre det rigtig besværligt at strikke op for vrangsiden. Det er super besværligt. Så det gider jeg ikke. Så jeg vender bare garnet, eller pinden om her. Strikketøjet. Se her. Kan du så se, hvad det så er? Så er det da en ret maske igen. Det er næsten snyd, ikke? Sådan der. Man kan også gøre sådan, så man bare hiver maskerne henover her, siger jeg, og taber den første maske med sine fingre sådan her. Så nu viser jeg lige, at man også kan gøre det med fingrene, hvis man har lidt negle. Det har jeg så kun på tommeltotten nærmest. Sådan her. Det er der nogen, der foretrækker. Der er også nogen, der foretrækker, hvis de lige har sådan en lille synål her. Altså stoppenål. Du ved, den der ligger i dit strikkepenalhus. Men hvis du har det med, så har du højst sandsynligt også en hækkelnål. Men der findes altså flere måder. Nu kan I se, at der kommer jeg ikke lige ordentligt ind i det. Så er der altså bare tilbage igen. Det handler om at bruge det, du har for hånden. Og som sagt, så er min favoritmetode, det er jo altså læg henover, hent tråden, træk over. Tråden, træk over, ind under tråden og træk over, og det går ret hurtigt, og så skal jeg bare huske, at det var den her vej, jeg strikker, sådan der. Og så sidder masken så over på den forkerte pind nu, og det skal du ikke gå i panik over. Du gør jo bare sådan her, pjup, og fører den tilbage på venstre pind, sådan der. Og den her, den var strikket, så er du klar til at strikke videre. Sådan der. Det var altså sådan, at jeg samler masker op uden hæklenål i rib. Og ja, nogle gange så taber du også en maske i noget mønster, og så skal du ud i en mere avanceret video. Det har jeg endnu ikke her på kanalen, men det skal der nok komme, når jeg en dag taber en maske. Så glem ikke at give den her video her en tommel op. Skriv en kommentar herunder med, hvilken slags video du har lyst til at se, altså hvilke tutorials. Jeg laver ikke dominostrik, så lad være med at spørge. Og ja, jeg har i forvejen rigtig, rigtig mange videoer på min kanal, så prøv at scrolle tilbage i bagkataloget og se, om der ikke er noget, du kan bruge.